hvis det virker, og samle det så igen. Jeg kan ikke tale mere om tvivl, siger nej de næste dage. Jeg siger ja den næste uge, næste år. Hvorfor løb vi? Vi kunne have gået hele vejen. Hvorfor løb vi? Vi kunne have gået hele vejen. Hvorfor løb vi? Vi kunne have gået hele vejen. Til at knække, og det er sådan vi løber rundt. Noget klarer vi selv, og noget klarer vi ikke. Det er sådan vi løber rundt, også hjemme hos os. Hvorfor løb vi? Vi kunne have gået hele vejen. Hvorfor løb vi? Vi kunne have gået hele vejen. Hvorfor løb vi? Vi kunne have gået hele vejen. Nu går jeg fuld rundt i mit hjem, hamrer sølv i min væg, hænger billederne op, tror på at der skal ligne penge i lang tid. Nu går jeg fuld rundt i mit hjem, hamrer sølv i min væg, og hænger billederne op, tror